Det her, det er svenskeren Putte Wickman, og kender at jeg har meget høje tanker om ham. Han bliver sammenlignet med folk som Benny Goodman og Artie Shaw, og så er der ovenikøbet skrevet en doktorafhandling om ham. Men det er en helt anden historie. Her skal vi følge med ham på tur rundt i Sverige.